Hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag skal vi spille Minecraft på vores helt splinter nye YouTube-kanal, som der hedder Trier-familien. Og vi håber, vi vil tage super godt imod vores videoer. Det kommer til at blandt andet at være Minecraft og en lille smule Roblox. Men ellers så skal vi spille Minecraft. Og i dag, der har jeg min lillebror Tobias med. Tobias, kan du sige hej? Hej. Ja, han er noob. Han har ikke spillet Minecraft før. Så man kan slå til ham, og så ved han ikke, hvad fuck der sker. Ja, han spammer også, så ikke godt tegn på, at han er noob. Lad så være. Jeg kan bare være nu, for slår dig med min stik. Nå, det første vi skal. Hvad skal vi første vi skal, Tobias? Skal vi finde et sted, vi gider at slå os ned? Ja. Jeg skal i hvert fald lige have noget der træ med. Er det godt at frem træ? Det er det gode træ. Kom ned til mig. Ja, jeg skal lige farme noget træ. XP Farm. Nede ved XP Farm, der kan du se, hvor det er, jeg er. Der er der sådan en blå prik ting. Ikke med mig. Nej, din den er... Jeg kan ikke huske, hvad farve din er. Nå, jeg har set teksturspinen der. Det er rigtigt. What? Hvordan laver man et craft table? Ej, kan man bare se, han er så ringe, at han ikke engang ved, hvordan fanden man laver et crafting table. Jeg skal ikke lave 4 crafting table. Altså, hvis jeg laver lige en pickaxe til dig. Jeg kan godt selv. Jeg har endda et crafting table. Det var da flot. Nå, jeg har lavet det en pickaxe til dig. Du får også lige en økse af mig. Jeg kan godt selv lave tingene. Nej, nu gør jeg det bare. Tobias, det er bare fordi det hele det skal gå lidt hurtigere. Hvad er en skov? Hvad skal du bruge den til? Ingenting. Hey, jeg får den jern. Du har også den mine, det er også. Så hvis jeg kommer lige op til dig. Ja. Kom. Nå, i hvert fald efter mig. Hvad skal vi? Kom her. Tobias. Kom ned til mig. Jeg er oppe på vej. Jeg er ved at drukne under isen. Allerede. Kom her. Hop i båden. Fuck, blev min båd af. Nå, vi løber.
Tobias, jeg har fundet et helt fladt planesbiome. Og jeg har fundet køer. Vil du lige skal jeg TP der herover? Ja. Jeg tænker, det her, vi skal bosætte os. Vil du have lov til at bygge hus? Når jeg skal ned og farme. Men du kan gøre, hvad du kan, vil bygge hus. Det kan du godt. Jeg tænker, vi skal bygge op i sådan trækronerne, hvis du vil det. Her, kast lige det her stykke iron tilbage til mig. Tak. Hvordan er det nu, man laver en... Hvad laver du, Lukas? Der er bare træet, der er gode. Hvordan er det nu, man laver en... et sværd? En stik og 2 pinde. Altså en stik og 2 planker. Det er du irriterende. Ja. Hallo, du skulle da have dine træ. Tobias, du får en sort ting. Her, Tobias, det er din ting. Thank you. Jeg får en blå seng. Hihi. Tobias, din impotente hængerøv. Lukas, hvad skal jeg gøre? Tryk på den øverste knap. Men så respawner jeg jo et andet sted. Jamen, så teleporterer du til mig. Og jeg har stadig alt mit loot. Jeg er ikke teleporteret til dig, kan jeg godt sige dig. Nu er jeg. Hvad er det her? Ja, det måske komme ned. Det er sgu ikke det der.
Jeg skal altså også bruge noget jern. Nej, jeg tager bare diamonden. Hvor mange diamonds var det, du fik? Jeg har 12. 12! Ja. Kan du ikke give mig lidt? Kan du ikke give mig Og så har jeg sådan en her bog her. Lad mig lige læse en bog der. Hvad for en bog der? Smite. Den kan du godt kaste langt til højre. Fuck, den er røv. Jeg skal brænde guld. Hvad er ikke det for de der diamanter? Det er min. Nå, jeg troede det var deling. Tak. Skal du have en... Vil du have et sværd? Nej, vil du have en... Ikke X. Ja, tak. Det kan både blive min diamond og en... Hvor min diamond pickaxe. Hvor? Ned foran mig. Skal vi også have økser? Nej. Hvad skal vi så bruge de sidste 6 diamanter på? Jeg vil gerne have en sværd. Jeg vil faktisk gerne have en pickaxe mere. Jeg går ned af min... Det er billigt, du har på den pickaxe. Jeg går ned af miner igen. Skal du ikke lige have et jernsværd med nu? Jo, det siger jeg også. Hvor er det jernsværd? Du har fået det. Det ligger der. Så bare med at gå ned og... Hvad hvis jeg rammer lava lige pludselig? Så dør du. På stedet? Nej, du dør langsomt. Okay, hvad er chancen, jeg lander på den trap, jeg har bygget? Ja, det er sådan. Jeg skal lige kan du ikke lige teleportere til mig? Nej, jeg skal lige teleportere til dig. Sæt lige respawn point i din seng. Sådan, smukt. Hvor var den nu ikke rammer? Jo, der. Nu dør jeg igen. Flot. Jeg ser faktisk troligt for lidt længere nu. Nå, nu skal jeg da prøve at se, om jeg kan bygge nogle lækker sådan lidt.
Jeg er så langt nede, Lukas. Jeg er nede ved Bedrock. Altså noget ved... Okay, sejt nok. Hvad kan jeg finde hernede? Noget ved Bedrock. Så skal du altså grave lidt op, og så bare begynde at mine lige ud. Så finder du diamanter. Jeg tænker også snart, vi skal slutte af for dagens episode. Ja. Og vi har en plan om, at hver søndag, jeg ved ikke lige hvad tid, men hver søndag kommer der en video op. Så det er bare med at sidde klar. Så. Og husk som altid at gå ned og like og subscribe. Det vil støtte os rigtig meget i vores nye projekt på vores helt splinter nye YouTube-kanal. Det bliver mega fedt. Det bliver alt for den her video. Husk at like og subscribe. Og så ses vi bare til næste video. Adios, amigos.